Fredag var der fyldt med fodboldspillere på fodboldbanerne ved Ishøj Vandrehjem. Det var Ishøj Sprogcenter, der afholdt Easy Cup med deltagelse af sprogskoler fra hele landet. Og velkommen. Rigtig dejligt, at der er så mange, der er kommet. Og vi er utrolig stolte af, at I har lyst til at være med i dag. Jeg kan fortælle jer, at der er hold fra Næstved og Holbæk og Roskilde og København og Ishøj og Brøndby og Kalundborg. Og hvem har jeg så glemt? Nørrebro! Ja, vi står her sammen med Charlotte. Charlotte, hvor står I? Hvor er vi? Vi står nede ved Ishøj Idrætscenter, nede ved siden af Vandrehjemmet, fordi vi har arrangeret et kæmpestort fodboldstævne for en masse unge, som modtager danskundervisning og anden undervisning i sprogcenterregi. Ja. Hvad er formålet med fodboldturneringen? Formålet er, at der faktisk ikke er nogen fodboldturneringer for unge, som unge flygtninge indvandrere, som modtager et undervisningstilbud, som ikke lige falder ind under folkeskolen eller almindelige ordinære ungdomsuddannelser. Så vi har lavet vores egen, og det er første gang nogensinde, tror jeg nok, at der er lavet noget tilsvarende for unge mennesker, så de kommer fra stor del af Sjælland. Integrationsfodbold? Vi regner med, at mange af de her unge, de besøger, når de har været til vores fodboldstævne. Vi har allerede hørt fra Kalundborg, som spiller nede på banen hernede, at det her initiativ, det har faktisk medført, at de har meldt sig ind i firmafodbold og har fået mod på det, fordi det er meget nemmere, når man kommer som et hold, og man er en 7-8 stykker og møder op første gang, end det er at komme alene. Og så det er faktisk i virkeligheden, der integrationen ligger. Vi vil gerne integrere os med gymnasierne og handelsskolerne og tekniske skoler og alt det andet, men så kræver det, at de lukker op for os og inviterer os med til deres stævner. Er det så ikke bare en fodboldturnering? Det er det i hvert fald. Det er en helt fantastisk fodboldturnering, fordi det er nemlig også noget, det handler om. Det handler også om sport. Det skal ikke være integration, det hele. Det handler også om at have en rigtig dejlig dag og møde nogle andre unge mennesker. Og så skabe et billede af, at man ikke er isoleret, fordi hvis man sidder på et sprogcenter, selvom man har en god ungeafdeling, hvor der sker en masse ting, så det man ser, det er nogen, der er meget ældre end en selv. Og man ser måske ikke så mange af de andre unge. Dem ser man på nogle andre skoler lige et andet sted. Så her der har de faktisk en mulighed for at se, jamen hov, jeg er jo ikke alene i verden. Der er jo masser ligesom mig. Så måske får de lyst til at snakke med hinanden. Og om ikke andet så til næste år, hvor vi gør det her igen. Og sikkert gør det endnu bedre, end vi har gjort i går. Det er i hvert fald målet. Hej Mette. Hej. Hvilken skole kommer du fra? Jeg kommer fra Næste Sprog- og Integrationscenter. Ja. Hvad synes du personligt om turneringen? Jeg synes, det er en meget spændende turnering, og det er meget interessant for vores kursister at møde en masse andre kursister. Ja. Hvad synes dine elever om turneringen? Vi har ikke spillet vores kamp endnu, men de er meget ivrige, og de er helt sikre på, at de vinder. Ja. Så det er jo en dejlig ting at komme og tro det i hvert fald. Ja, det er dejligt. Mener du, at turneringen styrker integrationen? Nu deltager der jo ikke så mange danske hold, men den styrker integrationen på den måde, at man oplever et stævne arrangeret på en typisk dansk måde. Så det mener jeg, den gør. 5 minutter. Rødkøb. Kampen ud. Ja. Så målmænd skal ind. Jamen så starter vi her.